Hej, jeg hedder Stine. Jeg er en del af Grønne Nabofællesskaber i Åbyhøj, og jeg står her foran vores lokale bibliotek, Åby Bibliotek. Her ved siden af mig, der har vi et kvægshegn, vi har lavet i samarbejde med biblioteket, og alt det grenaffald, der er i kvægshegnet, det er noget lokalbefolkningen er kommet med. Her om bag ved mig, der har vi et vildt bed, som vi også har fået etableret. Og det er bare eksempler på noget af det, vi laver her. Vi har nogle andre samarbejdspartnere her i byen også, som blandt andet er det lokale kulturhus, der hedder Elværket. Der har vi lavet en stor fælles visning et par gange, hvor vi har lavet plantebaseret mad, som har været en kæmpe succes. Og når vi ikke laver ting med, når vi ikke laver ting med de lokale institutioner her i byen, så mødes vi i en gruppe. Vi er 10 mennesker cirka, der tager på tur rundt i forskellige haver. Nogle gange er det vores egen have, nogle gange så finder vi en spændende have her i byen, vi får lov til at kigge ind i. Og vi bytter planter og viden og får alt muligt dejlig information, som man bare får simpelthen så god energi af. Vi er med i det store grønne nabofællesskab, og det er vi også fordi, at vi føler os inspireret. Der er gode idéer til, hvordan vi kan få flere med i vores fællesskab, og hvad vi ellers kan lave af grønne initiativer rundt omkring. Så det var sådan lige lidt om Åbyhøj. Hej herfra.